Sviner, ja, vi sviner så meget, vi gør. Ja, vi gør så. Så, ja, ja. Og dens øjne er grimme og ulækre, og dens ører er namse. Og du vil se, du svinger lige. Kom så. Op. Okay, så. Ja. Hvor er det? Kom. Come on! På kæden der. Længere frem med foden. Ja, hvad? Prøv at sætte din fod længere frem. Og lart. For fanden. Det er ulækker. Det er både skid og den fine slags. Dit øje er grim og ulækker, og din næsebor er fedtet. Mit kamera. Ja. Hey, no. Titanic. De snaver. Kom, så skal vi have tændene. Tænd! I believe, jeg kan røre ved dig. Kom nu, lav en lort. Læg en lort. Så er det knæder. Get in lort. Hold da, du skal også sende mig den her. Ja, i stedet for det der. Men i stedet for get in lort, så ligger du læg en lort. Fik dig. Du kan melde dig til politiet. Hvad? Det kan du. Det var numsefisk. Numsefisk. Jeg elsker dig, min numsefisk. Geo. Hvad synes du om de mishandlede dyr? Hvilken skid? Zoomer ind på numsen. Nej, de er folks privathed. Det er meget privat at have en numse. Men Hår. så selv som går herhen. For en mælkebøt. En mælkebøt. Giv provokaten. Og den anden, det klør sig. På se hovedet. Ja. Godt.